Jamen, godmorgen, venner. Godmorgen, godmorgen, og velkommen til endnu en video her fra Palux og Mommes ekstra kanal. Prøv lige at se alt, hvad jeg har fundet frem til. Jeg har, det er simpelthen alt Momme og mit bagage. Her har vi det sgu. Og der er efterhånden rigtig mange af jer, der faktisk har spurgt derude, hvad har vi med på tur? Hvor meget bagage har I egentlig? Vi har alt for meget. Vi har som en af de allerførste videoer på vores main kanal lavet en video, hvor vi viste alt, hvad vi skulle med til Asien. Men Momme, nu må det efterhånden siges, at vi har rejst så meget, så vi er blevet en del klogere, og noget har vi sorteret fra. Vi siger, vi sorterer ting fra, det føler også, vi gør, men ja, det ender altid med, at vi har mere end nogensinde med. Overvej lige det her, altså, det skal forestille, at vi er på backpacking-rejse, men altså, to store fyldte tasker, to store fyldte rygsække, kreatin, en Burj Al Arab-pose, der er fyldt med ting. Jeg tænker næsten bare, at I i dagens video får lov til at se, hvad Dell Metal har med. Vi kommer måske til at køre lidt hurtigt igennem det, men jeg ved slet ikke, hvor vi skal starte. Nu vælter alt. Oh, men nu vælter alt, nu vælter alt. Siger, vi har alt for meget bagage med. Vi kan slet ikke styre det. Først og fremmest så har vi altså lige sådan en lille pengetask her, og den er super super god. Altså der har vi pas i, vi har pung i, og så har vi bare lige diverse ting, hvis der er nogle papirer eller dokumenter eller et eller andet. Og her har vi altså min store rygsæk. Og nogle gange derfor troede jeg sgu lidt, venner, at jeg i tidens morgen købte så stor en her. For det er jo lige med, at jeg også bare skal bære på langt det meste. Så det kan også være dobbelt så meget i min, som der kan i Mommes. Den er så meget større, altså I fatter det ikke. Mommes den plejer at veje 7-8 kilo, men den kan veje helt op til 15-16 kilo. Til start med, der er lidt vasketøj der. Så har vi en fælles pose med underbukser, strømper og flere underbukser. Det er så en af de ting, vi er blevet klogere på, fordi normalt havde vi en af de der hver, men nu har vi så bare rykket undertøj og strømper sammen i den samme. Og det er altså sådan nogle tøjposer her, vi benytter til alt vores tøj. Super, super smart. Hvis I søger på tøjposer ind på internettet, venner, så kommer der masser op, I kan købe, og de koster ingenting. Altså, jeg gætter på 30 kroner for sådan en tøjpose og 20 kroner for sådan en her. Og vi har to af de små og en af de store. Jeg vil også lige hurtigt, inden vi går videre, sige, den her taske her, jeg gav faktisk kun 699 kroner for den. Det synes jeg, det er billigt. Er det meget billigt? 699 kroner, og bare søg på igen, backpacker og rejsetaske, rygsæk. Det her det er en 65 liter, jeg har. Jeg tror, Mommas, den er kun 50. Ja, den er kun 50. Hvis man tænker på, at alle andre normale backpacker ikke har så meget kameraudstyr med, så er den der helt fint. Det er jo grund ved at drone, kamera og alt muligt skidt med. Her har jeg en pose til t-shirts og shorts og badeshorts. Lidt af det hele, som der er i den store her. Og så den sidste pose, jeg har, det er med det lidt finere tøj, fordi da vi var ude i Hongkong dengang, der fik vi altså at vide, at George, der boede derude, man ved aldrig, hvornår man bliver inviteret til dronningens bryllup. Man skal altid lige have et par poloer med, venner. Et par fine. Han sagde jo sådan set faktisk et jakkesæt, men... Ja. Man skal altid have et jakkesæt ned til tasken, det sagde han i hvert fald. Men det gør vi alligevel ikke. Nej, et par, og så igen, altså, man har altid lige et par habitbukser med. Det er i hvert fald smart, det kan jeg ikke helt klart anbefales, fordi i stedet for at have en cowboybukser eller et eller andet med, som der både er tyk i det og sidder tæt, og som vejer mig, så er det smart om et par habitbukser. De hænger dejligt let omkring benene. Det skal også så, siges, at alt det her, vi har pakket, det er til varme lande, altså fordi vi har ikke vinterjakker med eller sådan noget. Det, så kolde lande, det er noget helt andet. Og så har vi altså også den her, som vi har til diverse kameraudstyr. Det er nok ikke sådan en stor interesse for jer. Hvad gemmer sig mere hernede i Momme? Så har jeg en enkelt hoodie. En hoodie. Til 3 måneder. Det er så sjældent, jeg bruger den måske 2 gange om måneden eller sådan noget. Et par langbukser. Den hoodie her, det skal siges, den rejser jeg også i både, når vi er oppe og flyver, så når det bliver forholdsvis koldt i et fly. Et par langbukser, joggingbukser. Dem har jeg også kun brugt, da vi rejste herned. Så har vi også noget snorkeludstyr, Momme. Det skal lige siges, da vi var i Asien, der havde vi ikke noget snorkeludstyr, men det kan virkelig anbefales at få købt et godt sæt snorkeludstyr inden, fordi det kan man skulle bruge hele tiden. Og det er meget nemmere, end man skal til at rundt og finde noget, og så kan man bare gå ned til stranden og svømme ud, hvis man har lyst til det. Præcis. Nu tror jeg faktisk også, at vi er ved vejs ende i min taske. To par fodboldstøvler, der er i sådan en pose der, dem skal vi faktisk have åbnet om, for vi skal til at spille noget fodbold her. Der er sgu ikke mere. Nej, det smarte ved den her taske her, det var så også, at hernede i bunden, der er der et rum til et regnslag. Så det vil sige, hvis der lige pludselig begynder at regne, jeg har endnu aldrig brugt det, men så kan jeg folde det ud over, så min taske bliver helt orange, og så er det ligesom et regnslag. Derudover synes jeg også lige hurtigt bare lige at vise jer, hvad vi har herinde i det her rum her. Her har vi en vandtæt pose til en telefon. Vi har en adapter til de forskellige lande, den her virker overalt. Så har vi lidt nøglekort til at snige os ind på Atlantis, så vi ikke skal betale. Endnu en pengekat, den er lidt mindre end den anden. Dykkerbriller, en lommelygte, pandelygte, den er altid god at have. Også bare en normal lommelygte, hvis man skal på safari et eller andet. En vægt, det her det er en vægt, som man simpelthen bare kan bruge til at veje tasken. Ja. Inden man skal op og flyve. Og så lige en lille stressbold til Momme, for han stresser hele tiden. Men det var faktisk, Momme, alt hvad der var i... Det er gyldne rum dernede. Det er rigtigt. Der er to gyldne rum. Først og fremmest, så er der et gyldent rum til alle de hoteller, vi besøger. Der stjæler jeg tebrevene og de kaffebreve, der er. Det vil sige, at som I kan se, så har jeg fyldt med tebreve. Jeg har faktisk den her, venner, som der er fyldt op med tebreve. Den her, den er fyldt
op med tebrev fra diverse hoteller bare på den her tur, som jeg så tager med hjem til mutter. Ja, mutter hun ved faktisk ikke engang, hun får, ja, får en masse nye te. Men det er meget smart lige at have et par enkelte, hvis man drikker kaffe eller te, ja. Fordi der er nogle hoteller, hvor det ikke er på, eller vandrehjem, eller så når man bor på de fine hoteller, kan man lige så godt lige tage lidt mere. Præcis. Derudover så har jeg et andet rum her, sådan en lille førstehjælpstaske her, den er altså gylden. Der er plaster i, der er noget forbinding, der er nogle renseservietter, der er lidt af det hele. Der er også noget tape, der er et sysæt, og så har vi også noget superlim. Så kommer man altså bare langt, venner. Bum bum bum. Nu åbner vi mommas taske her, venner. Lige hurtigt, prøv lige at se her, hvad der lige er blevet syet på. Man kan lige så godt sy et lille Danmarksflag på, så viser man, hvor man er fra. Så får man ofte lige en lille bemærkning med fra folk, hvis de er fra Norge eller Sverige. Hej sådan Sverige, hej så Norge eller et eller andet, så kan det være, at der i hvert fald kommer en masse bemærkninger. Det gør det helt klart, fordi folk ude i Asien og sådan noget, de elsker danskere, så Men i hvert fald, mamma har endnu en tøjpose. Vi har vores DJI Mavic Air 2 drone her i. Endnu en stor tøjpose, som I kan se, vi har rigtig, rigtig meget tøj med. Mamma har en hoodie med. Så har vi også en toilettaske, og det er også smart, fordi mamma og vi har alle vores toiletsager i den her toilettaske. Det vil sige, at vi deler så som parfume. Ja, det er så det eneste, vi så skal dele som. Og tandpasta og ører og dem så. Ja. Igen i stedet for, at vi skal have en værre. Og i den her, der har vi altså også diverse diarrépiller, Panodil, Ipren, hvad man nu engang skal bruge. Så har vi en drybag med. Det er til vasketøj, som vi også bruger fælles vasketøj til, når jeg nogle gange skal vaske. Mamma har lige endnu en pullover fra El Cambio Academy. Må man have endnu en overtrækstrøg. Prøv lige, hvad er det for en, det der? Er det var lidt. Nå, okay, fair nok. Solcreme! Pomme! Hvor har solcreme med jer? Et par langbukser. Og han har selvfølgelig lige endnu en lang jakke. Det er en regnjakke. En regnjakke. Det var til Uganda, der brugte jeg den faktisk. Der men, brugte den, ja. Men nu ligger den bare helt i bunden af tasken. Jeg mener, den her kunne man godt have sorteret fra. Ja, det kunne man måske godt. Jeg vidste ikke, jeg fik den der El Cambio. Den har vi fået undervejs. Så, ja, så. Og så har vi også et der er tyggegum hernede, hvor man ikke vidste, der var. Ja tak! Ej, hvor ja, tak. Er det ulækkert. Og så har vi altså også bare et enkelt bælte, som vi begge to deler som. Og så er der ikke så meget andet i den her. Dem her vil jeg faktisk bare lynhurtigt gennemgå. Vi har noget kreatin, et par badebukser, mere vasketøj, og så har vi her også nogle souvenirs fra Maldiverne. Måske lidt åndssvagt, vi har faktisk købt dem på Maldiverne, for så skulle vi bare slippe rundt på den resten af rejsen. Så har vi en masse sko, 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 adder sko og en fodbold. Ja, det var det. Altså jeg vil sige, da vi rejste afsted, der var det der jo i backpacksene, men jeg ved ikke rigtig, hvordan vi fik plads til det. Men det er som om, jo længere hen man kommer på rejsen, jo lidt mere dogen bliver man til. Det er også fordi, når vi rejser afsted, så rejser vi afsted i et stor hoodie, jakke, lange bukser og det hele. Og når man lige pludselig ikke skal bruge det, så fylder det altså lige en ordentlig klump mere i hver. Det er nok. Når vi skal til at flyve et eller andet sted hen, så bliver vi jo nødt til at pakke lidt. Bedre. De sidste to rygsække, hvor langt hvor det meste af vores kameraudstyr er. Det er simpelthen to Mantis rygsække. Vi er super, super glade for dem her. Det er faktisk nogle nye tasker, vi har fået. Der er fyldt med skjulte rum, men vi har en solid god harddisk her. Det der, det er seriøst vores kæreste eje. Det er det eneste, vi ikke må miste, fordi alt andet, det kan man bare købe nyt af. Men den der, der ligger alle vores optagelser og alt på. Der er mange videoer, som endnu ikke er kommet ud på YouTube, som ligger på dem. Så hvis du mister dem, så er vi fucked, mildest talt. Og jeg er bange for, at det en dag sker. Men 7-9-13 lader det aldrig ske. Men igen, alle mulige småtterier, SD-kort, sådan en dims her til øjnene, hvis man skal sove. En fodboldpump, solbriller, adapter, en kuglepind. Husk nogle gange i ny og næ, hvis jeg skulle rejse. Ja, det er faktisk virkelig vigtigt. Til at lægge diverse steder, fordi når I kommer i lufthavn eller hoteller, et eller andet, man skal altid bruge en kuglepind. Så har vi begge to også en map med diverse papirer i. Husk altid lige at tage nogle kopier af jeres pas, for eksempel. Og vi har diverse valuta her i, og vi har US dollar. Det er også virkelig lifehack. Ja. Det er guld værd. Det svarer til at få en guldklump ned i Afrika, ja. Hvis de får det eller et eller andet. Virkelig. Og så har vi MacBook, en stor powerbank, som vi altid har strøm, i hvert fald oftest. Og hvad er der ellers? Ja, den er faktisk også rigtig god. En sådan god powerbank der. Igen lidt GoPro accessories, endnu en drybag. Sørg for at købe nogle drybags, der virkelig ikke fylder noget, fordi altså dem her, de fylder jo ingenting. Vi bruger dem næsten heller aldrig, men de er gode at have en gang imellem. Altså. Sidste task, som faktisk er min, lad os se hvad der gemmer sig der i. Et par hørebuffer til, når vi redigerer. Midtjylland bukser, igen mere kamera accessories, en bolt, oplader til computer, endnu en computer her. Igen må man, at vi har også to fuldstændig man til MacBooks, to fuldstændig man til covers. Endnu en mappe med diverse papirer, valuta og det hele. Oplader, hvad har vi oppe i det store rum her? Solbriller, det er vigtigt, vigtigt, vigtigt. Og så har vi også bare nu til dags fyldt med mundbind, der ligger rundt omkring, og sprit har vi selvfølgelig også små spritbeholdere, så vi hele tiden kan finde nogen. Og så handsker. Hans handsker har vi altid med på tur til, hvis der lige pludselig skal ud og markes med noget olie eller et eller andet. Hvis man skal bruge nogle handsker, så er de sgu altid gode. Jamen mommi, jeg tror sgu ikke, at vi er vej selv. Jeg vil bare lige vise det sidste, måske også virkelig det allervigtigste nogensinde. Ja! En stikdåse og virkelig. Altså oplader og så videre. Normalt så er der altid kun et stik på et hotelværelse, så virkelig sådan en stikdåse der, den er virkelig, virkelig gylden. Jamen venner, jeg tænker faktisk, det var alt for den her
video. Jeg håber, I godt kunne lide videoen. Glem ikke at smide et like og subscribe, hvis I endnu ikke. Nej, nu kan I se, at jeg står og piller mig i øret derovre. Jeg står Stop, piller han i øret. Du skal have ind og ørerenserne. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I så med. Der var et eller andet, jeg skulle til at sige nu. Nu har jeg glemt det. Jo, det jeg skulle til at sige, det var, at overvej lige et mess, jeg har lavet nu. Et kæmpe stort rod over det hele. Jeg må prøve lige, altså. Det rydder jeg du selv ved, op. Hvem der skal se at rydde det op. Hvad er det, der ligger der? Jamen altså, der. Ej, jeg mener, I er heldige at lave den her video. Ej, venner. Tusind tak, fordi I gør så med. Det har været en fornøjelse. Vi ses altså bare i vores næste video her på Ekstra Kanalen. Adi, adi, adios.